Så grundskylden simpelthen ikke kan komme til at stige for nogen boligejere i Danmark i de kommende år. Desværre er det sådan, at Venstre ikke vil støtte vores forslag, og der i øjeblikket ikke er flertal for det. Men vi arbejder videre med det, fordi det skal altså være sådan, at der er tryghed om boligen. Og det er jo helt urimeligt, at på grund af nogle stigende vurderinger, som måske slet ikke i virkeligheden er rigtige, når vi får gjort alt det op, hvad skattevæsenet har rent og lavet i den sag, så kommer man til at betale mere og mere i skat. Vores forslag vil på længere sigt betyde en besparelse for en boligejer gennemsnitligt i Hørsholm på over 10.000 kroner om året. Jamen det er jo de ting, vi har brug for. Det er jo den der fastfrysning således, at man har en sikkerhed for, hvad er det i fremtidige udgifter for boligejere. Det er den sikkerhed, vi skal have, fordi så ved man, hvad kan vi sætte os for. Mm. Så jeg er glad for den udmelding, og jeg er faktisk lidt skuffet over, at I ikke kan få Venstre med på den vinkel. Det synes jeg også er rigtig ærgerligt, fordi vi håber jo efter næste valg, i det mindste, at kunne få et borgerligt flertal. Og der synes jeg, det er for dårligt, hvis de andre borgerlige partier ikke vil bakke os op i at fastfryse grundskylden. Derudover så har vi jo sagt, at de boligejere, der har betalt for meget i skat på grund af forkerte vurderinger fra skattevæsenets side, de skal have deres penge tilbage, helt tilbage fra 2003, hvor miseren startede. Det har vi ikke fået regeringen med på endnu. Det arbejder vi også på, og der har vi så sagt, som led i hele det spil, der skal vi have sat vurderingerne ned med 10%, sådan at vi her og nu sikrer, at så få som muligt betaler for meget, indtil vurderingerne er blevet korrekte. Mange tak. Selv tak.